Vi skal se på lidt lodning. Og ja, I kender lodstationerne lige til venstre for indgangen. Og egentlig det første, der er vi lige gå ud og væde svampen her. Det kan vi gøre ud i køkkenet eller ude på toilettet. Bare lige væde den, sådan at den er fugtig. Så finder vi os noget loddetin. Det har vi inde i Open Access skabet til Mechatronics. Snupper sådan en rulle, eller hvor meget vi nu skal bruge. Og så sender vi for strømmen hen ved lodstationerne. Her åbner vi for ventilationen naturligvis og trækker den ned til vores arbejdsområde. Og så får vi tændt for selve vores lodderstation. Den skal stå på 350 grader, som er det vi lodder ved. Når vi ikke lodder, så sørger vi hele tiden for, at der er tin påsat, så den ikke overophedes og går i stykker, loddekolben. Og vi arbejder med VO-boards for eksempel, kunne det være. Der er det selvfølgelig vigtigt at lodde på den rigtige side, hvor der er kobber. Og så har vi ellers vores tin. Inden selve lodningen, der tørrer vi lige vores loddekolbe af i svampen. Vi tilføjer lidt tin for at lede varme. Og så går vi i gang med lodningen, som gerne skal være lidt hurtig. Og så vi kan få sådan nogle tipi-formede lodninger. Så er det bare i orden. Som udstyr kan vi selvfølgelig også bruge krokodillenæben, eller hvad vi nu ellers vil have. Så det er bare at gøre det passende. I tilføjer tin, stiller den tilbage i loddekolben og slukker. Så har I fået lavet jer en fin lodning. Og når I har fået båden og den lodning, så smutter I ud og vasker hænder, som man gør, når man har brugt loddet tin med bly. God fornøjelse.